I dag er det tirsdag 29. september, hvor vi holder pressemøde, og velkommen til pressemødet, og det samme for seere og lyttere. Vores dagens pressemøde omhandler ændringerne i bekendtgørelsen, og jeg er sammen med Henrik Hansen, og hvor han vil uddybe den aktuelle covid-19-situation, og hvorfor vi vil ændre på bekendtgørelsen, og derefter vil der også være mulighed for spørgsmålene fra pressen. Baggrunden for pressemødet i dag er de nye stramninger inden for indrejse fra Danmark, hvor den vil være gældende fra i morgen. Og den lyder således. Sidste uge blev der nævnt, at vi er fuld i gang med at opgradere bekendtgørelsen, og det skyldes, at der er en voksende smittespredning i Danmark. Der arbejdes på, at der ikke er epidemi i Grønland, som også er en del af målene i epidemistrategien. Der er 3 primære ændringer i bekendtgørelsen. For det første er det genindførelse af karantæneregler for alle indrejsende. For det andet, alle indrejsende, uanset alder, skal have en negativ covid-19-test. Og for det tredje er det brugen af mundbind. Grundet det store smittetryk fra Danmark genindføres tidligere anvendte karantæneregler. Det vil sige, at indrejsende ved ankomst til Grønland skal man gå i 14 dages karantæne eller lade sig reteste for covid-19 på 5. dagen efter ankomst eller senere. Det gælder stadig, at rejser man til andre byer eller bygder end det 12 nævnte i bekendtgørelsen, kan man først rejse videre efter 14 dages karantæne eller efter en negativ covid-19-test fra retest på 5. dagen efter ankomst. Og dette gælder stadig. Den anden væsentlige ændring i bekendtgørelsen er, at alle indrejsende, uanset alder, skal have fremvist en maksimal 5 dage gammel negativ covid-19-test. Der vil være en overgangsperiode for denne bestemmelse, således at det først er fra den 7. oktober 2020, at børn under 12 år også skal testes. Brugen af mundbind i fly er ligeledes tilføjet, så bekendtgørelsen forholder sig til de retningslinjer, som er udstedet fra IASA,
det europæiske lufthavssikkerhedsagentur. I bekendtgørelsen beskrives, at alle over 12 år samt kabinepersonalet skal med få undtagelser benytte sig af mundbind og eller visir. Dette gælder, når man er på flyet, eller man opholder sig i lufthavnen eller terminalområderne. Ligesom ansatte med passagerkontakt i terminalområder og lignende også skal bære mundbind eller visir, hvis der ikke kan opsættes en plastikskærm imellem ansatte og rejsende. Det er de væsentligste ændringer i bekendtgørelsen, og nu vil Henrik uddybe baggrundene til ændringerne. Værsgo, Henrik. Tak for det. Ja, det er jo lidt trist, at vi nu står i den situation, at vi må til at lave nye tiltag. Men vi må jo erkende, at situationen ude i verden, den gør, at Grønland er under pres. Fordi lige nu befinder vi os jo stadigvæk i en meget unik situation. Grønland er faktisk et af de helt få steder i verden, hvor der ikke er spredning af covid-19. Det er også en enormt privilegeret situation, at vi har det her i landet. Og derfor har vi anbefalet Naalakkersuisut at lave nogle initiativer for at sikre, at vi så vidt muligt kan blive i den situation. Men det gør ondt, fordi det kræver nogle nye tiltag. Fordi hvad er det, der sker rundt omkring os? Ja, så den mest markante er, at der nu er 1 million, der er døde af covid-19 i verden. Men i særdeleshed det forhold, at spredningen i både Island og i Danmark er blevet så voldsom, som den er. Danmark er jo nu det, man vil kalde karantæneland. Der er langt mere smitte, end der skal til for at overskride den tærskel, der skal til for at være et karantæneland. Men hvordan kan vi også måle det? Ja, det kan vi ved de indrejsepodninger, som bliver lavet i Danmark og Island. Det har jo været sådan så, at der i marts og april måned, dengang vi startede med at pode i København, der var der en hel del positive, vi fik stoppet. Og så kom der ikke flere ind i Grønland. Så gik det rigtig godt i sommer. I juli fangede vi en enkelt i Kastrup. I august, der fangede vi ikke en eneste. Så gik det meget godt lige i begyndelsen af september, men de sidste 2 uger er de for alvor begyndt at dukke op igen. Der var en mere her i den sidste meddelelse, jeg fik ind her til morgen, sådan så at der nu er fundet 11 i Kastrup, eller i København, som er blevet testet positive inden for de sidste par uger. Og det er altså ikke alle dem, som rejser hertil, fordi det er kun omkring 3 ud af 4, der bliver testet på Rigshospitalets på Rigshospitalet. Så der er endnu flere, der har fundet positive. Vi ved også, at når der er så mange positive, så vil der være nogen, der også kommer igennem hertil. Det er kun i bedste fald 7 ud af 10, vi fanger ved den screening, vi har på nuværende tidspunkt. Hvis vi skal sikre os bedre imod ny spredning, så er den eneste mulighed, det er at prøve at fange dem inden for den korte periode, der er, efter man er kommet tilbage til Grønland. Og det er så baggrunden for, at vi har anbefalet, at vi genoptager ordningen med, at man skal i mindst 5 dages karantæne
Man kan forblive i karantæne i op til 14 dage, og så er der ikke nogen risiko for, at man er smittet, hvis man ikke har fået symptomer. Man kan forkorte karantæneperioden, hvis man bliver testet, men det kan tidligst ske på 5. dagen. Så lige nu står vi altså i den situation, hvor der kommer en ny besværlig ordning, som vi gerne ville have været foruden, for at opnå det større mål, nemlig fortsat at holde Grønland smittefri. Men vi ved også, at med det smittepres, der er nu, så er der en ganske betydelig sandsynlighed for, at der alligevel er nogen, der vil slippe igennem. Og dem håber vi så, vi fanger hurtigst muligt, og det betyder også, at alle rejsende, som bliver syge inden for de første 2 uger efter de kommer hertil, at de i allerhøjeste grad skal rette henvendelse til sundhedsvæsenet, så vi får dem fanget, og vi får det stoppet. Det bliver en udfordring for sundhedsvæsenet at sikre testning af alle de passagerer, der er. Det er jo sådan så, at på nuværende tidspunkt er der godt 800 passagerer om ugen, der kommer til Grønland fra Danmark. Det er en ganske betydelig gruppe. Hovedparten af dem, de kommer her til Nuuk, og det vil sige, det er her, vi får det største pres for at skulle lave retestning af dem, som allerede ønsker retestning på den første mulige dag, nemlig 5. dagen. Og der må vi sige til alle rejsende, I må have tålmodighed, fordi vi vil få udfordringer med at sikre en meget hurtig testning af alle. Vi er i gang med at få øget kapaciteten og få lavet de rammer, der skal til, for at vi kan have flere igennem testsystemet på kort tid. Men det er en udfordring for systemet, og det håber vi på forståelse for. Der vil også kunne være udfordringer på kysten af dem, der kommer til de store byer, fordi også der, på grund af de muligheder, vi nu har, så er vi nødt til at sende nogle af testene til laboratoriet Nuuk. Det betyder, at der også vil kunne komme forsinkelser fra dem, der skal testes ude på kysten. Vi har jo godt nok nogle testmaskiner ude på kysten, men vi kan ikke købe tilstrækkeligt med de særlige kits, der skal til at vi kan bruge dem alle sammen på retestninger. Vi er nødt til at gemme noget af det, hvis der pludselig kommer et udbrud derude. Så er det nemlig helt afgørende vigtigt, at vi lynhurtigt kan få påvist, om man er smittet eller ej. Så alle rejsende må være forberedt på, at det vil kunne tage tid at få lavet sin test, og der vil kunne gå lidt tid, før resultatet foreligger. Men der bliver gjort alt, hvad der kan for at effektivisere det mest muligt. Så det er samlet set den situation, vi står i nu, og vi må jo også nok erkende, at vi kan lige så godt forberede os på, at det her det kommer til at tage et stykke tid. Hvis vi ser på den globale situation, er der jo ikke så meget opmuntrende at hente. Langt de fleste lande i Europa har haft en stigende antal tilfælde inden for de sidste 2 uger. Vi får nogle indberetninger fra forskellige kilder, blandt andet Verdenssundhedsorganisationen WHO, som følger dette tæt. Og der kan vi altså se, at udviklingen er ikke gunstig, også lidt længere væk. Og det gør, at vi må gøre os klart, at det her det kommer til at tage en rum tid. Og at vi nu bliver nødt til at langtidsplanlægge og sige, at ja, det er besværligt det her, men at vi kan gennemføre det, og at vi kommer til at arbejde med det rigtig længe. Tak. Som Henrik siger,
har vi en udfordring i forbindelse med covid-19, som ikke bare kan bekæmpes på en dag. Det er derfor, at vi har brug for, at alle medborgere i samfundet hjælper hinanden og hjælper til. Og dertil har vi en kæmpe stor medansvar, som ligger hos os. Og derfor gentager vi det, som vi allerede har sagt, at det er, at vi følger myndighedernes anbefalinger, som er, at vi holder afstand, at vi undgår håndtryk og kram, at vi ikke hoster på hænderne, at vi holder høj håndhygiejne og lignende. Og ikke mindst, at man bliver hjemme, når man har symptomer. Og at vi lader os teste for covid-19, når man har symptomer. Det er meget vigtigt, at vi alle sammen tager ansvar. Og det er ikke kun for at beskytte os selv, men det er også for at beskytte vores familier og særligt vores medborgere i risikogruppen. Og i risikogruppen har vi jo nogle ældre. Og nu er der mulighed for spørgsmål fra pressen, og den første kommer allerede her. Indrejsende fra Danmark skal testes, inklusive børn, hvor det er et krav. Ikke kun over 12 år, men under 12 år. Men skal så, at karantænereglerne gælder det også for mindreårige og under 12 år? Ja, det gør det. Det vi jo har været blevet klar over, vi har lært meget siden sidste forår, det er, at børn også udgør en ganske reel smitterisiko. De bliver ikke så syge af det. Det er ikke så problematisk. Problemet er bare, at de kan smitte bedsteforældrene. Og så har vi problemet for alvor. Så derfor har vi gjort op, hvad ved vi helt konkret nu? Jamen der må vi sige, at vi har en særlig risiko, hvis vi accepterer, at børn kan komme ind og smitte, fordi de meget ofte netop har kontakt til de grupper, vi ikke vil have, skal blive smittet. Så de er også omfattet af karantænebestemmelserne, men det anser vi heller ikke som en stor udfordring, fordi forældrene jo, som typisk rejser med dem, jo også vil være omfattet af karantænebestemmelserne. Men det handler grundlæggende om, at vi vil gå langt for at prøve at undgå at få smitte ind i institutionerne og skolerne. Så har vi Trine, som har det andet. Spørgsmål til Henrik. Om du kan oplyse om, hvor mange procent af dem, som er kommet til Grønland inden for den seneste uge, altså siden I anbefalede det her med, at man lod sig reteste på 5. dagen, hvor mange af dem, der har lavet sig reteste, og hvor mange, der ikke har, for det er jo kun en anbefaling. Det ved vi ikke, og det gør vi, fordi anbefalingen gik på, at hvis man kom fra et risikoområde i Danmark, så burde man lade sig reteste. Vi ved ikke, hvor mange rejsende, der kom fra de områder, som egentlig var omfattet af bestemmelsen. Og derfor ved vi heller ikke, hvor mange der gjorde det. Det vi ved erfaringsmæssigt, da vi sidst havde 5-dages testning, det var, at omkring 80% rent faktisk blev retestet. Man skal så også lige holde fast i, at det er heller ikke noget krav. Hvis man vælger at blive derhjemme i hjemmekarantæne i 14 dage, så er det heller ikke noget krav, at man bliver retestet. Må jeg spørge?
For det første, jeg har nogle flere spørgsmål, jeg tager dem en for en. Jeg vil gerne være, indtil hvornår gælder bekendtgørelsen? Og indrejsende til Danmark, fra Danmark, kan man gå på arbejde med det samme? Jeg kan spørge den første del, og så vil måske Henrik besvare noget af det. Bekendtgørelsen er gældende indtil 31. januar 2020, men i første omgang er hensigten med bekendtgørelsen, at den skal have den dato, men nu er den allerede ændret igen, og jeg kan måske med det samme sige, at vi må være forberedte på, at vi måske kan ændre den igen, og ændre måske datoen. Og den næste spørgsmål angik, om man må gå på arbejde med det samme. Arbejdsgiverne og arbejdere har fået et nærmere beskrivelse. Det har Henrik måske uddybet. Det kommer an på, hvor man arbejder. Ja, alle er som udgangspunkt omfattet af bestemmelserne. Der er så i helt særlige tilfælde nogle grupper, hvor man har brug for, at de straks begynder at lave noget, at de så får en særlig tilladelse til det. Det kan for eksempel være en flymekaniker, hvor flyet står stille. Der er også i sundhedsvæsenet sådan nogle muligheder, men det er absolut hensigten, at det så vidt det overhovedet er muligt at opretholde driften, så skal der ikke gives dispensationer. Det er helt klart, at hver gang vi gør det, så laver vi en ny risiko. Og det hele går ud på, at vi ikke vil have de risici. Mundbind er en af de 3 initiativer. Vil det også sige, at terminalarbejderne er med i denne bekendtgørelse med hensyn til, skal det hele tiden bruge disse mundbind, og hvem er dem, der henter mundbind for eksempel gennem taxa eller biler, hvor familierne henter nye indrejsende? Vores påbud omkring mundbind gælder indrejsende og i terminalarbejdere og dem, der vil servicere indrejsende. Så det vil sige, at det gælder kun omkring rejse. Det vil sige, at taxichaufførerne er ikke med i kravet, men arbejdsgiverne har pligt til at beskytte deres medarbejdere. Ja, det gælder, at terminalarbejdere må bruge mundbind. Har du noget at tilføje, Henrik? Så går vi over til Trine. I forhold til det her med karantæne, er det så anderledes, end det har været hidtil? Altså, at man godt må gå ud og handle, mens man skal holde afstand osv., eller er det, at man skal få varer bragt til døren? Altså, hvad er det, folk skal forholde sig til af regler? Der er ikke noget nyt i forhold til de bestemmelser der. Det vil sige, at som det hele tiden har stået, man kan gå ud og gøre absolut nødvendige indkøb af mad og andet uopsætteligt. Men det er klart, at vi opfordrer jo alle rejsende til at udvise den allerstørste forsigtighed, fordi der hviler et så stort ansvar på deres skuldre. Det er dem, som kommer til at bringe smitten hertil. Så vi kan kun sige, at samfundet skal så vidt muligt fungere og appellere til, at de rejsende og dem omkring dem, at de udviser den største ansvarlighed.
indrejsen, når man ankommer fra Danmark og har karantæne i 14 dage, og hvis man ikke følger kraven, hvilke konsekvenser? Får man en bøde, eller hvad sker der? Der er muligheder for i lovgivningen rent faktisk at straffe, hvis man ikke overholder reglerne. Men alt det her kan kun fungere, hvis vi i fællesskab bakker op omkring det. Vi kan ikke gå og kontrollere alting. Vi skal ikke gå og kontrollere alting. Det handler om, at alle som rejser, men også alle som modtager rejsende, som har noget at gøre med de rejsende, at de er bevidst om den fælles opgave, der ligger i at rent faktisk at opfylde og leve op til de krav, der er. Og så kan man forestille sig helt særlige tilfælde, hvis nogen direkte modarbejder alting i samfundet, at det så vil få nogle konsekvenser. Så har vi Gasaluk. En tilføjelse til din forrige spørgsmål. Vi har overholdt til karantænekravet. Hvem er det dem, der skal føre tilsyn eller kontrol for at vide, hvem der egentlig følger anbefalingerne eller lovgivningen? Hvordan holder man tilsynet og kontrollen? Og hvis en borger, hvis jeg for eksempel, hvis jeg synes, at jeg kender nogen, der ikke følger reglerne, hvad skal jeg så gøre? Jeg kan godt forstå spørgsmålet, men som Henrik sagde, at alle indrejsende, vi kan ikke kontrollere alle indrejsende, så det er derfor, at vi siger, at det er så vigtigt, at vi alle sammen tager ansvar. Og når man lever eller bor sammen med nogen, der lige kommer fra Danmark og ikke følger anbefalingerne eller reglerne, så har vi selvfølgelig også et ansvar om at påminde og sige til den indrejsende, hør nu her, vi har jo altså regler, at vi skal, der er nogle krav, at jeg skal få, vi kan fortælle, at det indrejsende skal følge reglerne, at vi skal hjælpe hinanden med at fortælle, at det andre, at det skal følge reglerne og blive retestet efter 5 dage, for vi kan jo ikke fra myndighederne ikke kontrollere alle indrejsende. Så har vi Andreas. Den nye bekendtgørelsen for eksempel til turistbranchen og andre lufthavnsbranchen, hvilke konsekvenser vil det være for dem? Der er ingen tvivl om, at disse regler vil medføre, at der kommer færre rejsende. Set ud fra en risiko for smittespredning, ja, så er det jo godt. Velvidende, at der så er en udfordring i forhold til nogle af dem, som lever af, at der kommer rejsende. Men vi kan dog sige dertil, at vi har fået nogle oplysninger fra Air Greenland om rejsende, og der er altså meget få turister, der kommer til Grønland i øjeblikket. Så man kan sige, at der er altså næsten ikke flere, der kan falde fra. De er stoppet for i år under alle omstændigheder. Tilføje, at denne bekendtgørelse, inden den blev ændret, er partier og andre myndighederne har været ind over, og den er blevet sendt i høring til alle relevante folk. Og det er derfor, at der er fuld opbakning fra relevante partier og myndigheder for at
tilførsel til pågældende emne. For eksempel, hvis RAL skal... Hvem er dem, der rejser i RAL-skibene? Må det godt stige fra ombord til Nuuk, for eksempel? Som Henrik nævnte, gælder bekendtgørelsen alle, og der er noget meget få særregler. Hvis der kan også være nogen, der kan ansøge, men i bund og grund gælder den for alle. I nævnte tidligere, at man kunne forvente længere svartider fremadrettet. Er det længere end de 48 timer, som der er i dag? Altså på, når man for eksempel bliver retestet her i Nuuk. Og så et tillægsspørgsmål i forhold til testning i Danmark forud for indrejse til Grønland. Der er mange, der har oplevet udfordringer med, at man jo skal testes 4-5 dage før, og mange steder i landet, der får man svar 4-5 dage, eller 4 dage efter, og det vil sige, at man risikerer ikke at få sit svar inden. Har I en særlig anbefaling? I har tidligere nævnt Rigshospitalet med hurtigtest. Er der andre muligheder, man kan benytte sig af, eller som I kan anbefale der? Vi har ikke nogen grund til at tro, at når vi bare kommer en lille smule længere frem, at systemerne ikke vil fungere effektivt her i det grønlandske sundhedsvæsen. Det har vi bestemt en forventning om. Det jeg siger, det er, at der kan muligvis blive nogle indkøringsproblemer, lidt afhængig af, hvor mange rejsende, der kommer på de forskellige destinationer. Vi er meget opmærksom på, at testning i Danmark kan være en udfordring. Oprindeligt der ville vi jo gerne have, at man skulle testes inden 2 dage før afrejse, fordi jo længere tid der er, jo værre er det. Vi var så nødt til at sætte det op til 5 dage, velvidende, at det kan give visse udfordringer. Men det er dog sådan, at alle, som har mulighed, som vel at mærke er bosiddende i Grønland, og som har mulighed for at blive testet på Rigshospitalet, de kan blive det inden for 2 døgn. Det system fungerer. Det, som er udfordringen, det er dem, som lader sig teste rundt omkring i Danmark, at der har vi jo ingen som helst indflydelse på det. Og på den anden side må vi også sige, hvis det skal give mening at teste folk før afrejse, så kan vi ikke strække den til mere end 120 timer før afrejse. Så giver det slet ingen mening mere. Så kan man nå at blive smittet op til flere gange, før at man endelig kommer med flyet. Så det er en balancegang, hvor vi jo tilsvarende håber på, at det danske system bliver tilstrækkeligt effektivt. Kasalu. Med hensyn til indrejsende. Førhen, når man kommer fra Danmark til Grønland, har man begrænset antal, der kommer ind. Men nu, hvor der er så meget smittespredning, hvor at hver dag er der flere hundrede, der flere. Hvorfor har man ikke skæret ned på antallet af dem, der kommer ind i Grønland? For det første kan man måske generelt, at efter sommerperioden falder antallet af indrejsende. Derfor har vi ikke set behov for at nedskære det. Og for det andet har vi en forbedret tilsyn og test. Og i forhold til at gøre noget for før tid, må vi have en antagelse, at den retest, vi har, er så god, at den er med til at begrænse antallet, der kommer ind, og dermed begrænse sandsynligheden af, at smittespredningen kommer her til Grønland.
indtil nu har vi en bekendtgørelse, som siger, at når man kommer fra Danmark, og man gerne vil til Upernavik, men hvem er dem, der lige nu rejser? Skal det så være i Ilulissat i 14 dage i første omgang, og jeg tænker på dem, som står i de 12 steder uden bekendtgørelsen. Skal det så blive derhjemme i 14 dage, og hvem er det så, der skal betale for logi og andre ting? I forhold til isolerede bygder, som ikke er nævnt i bekendtgørelsen, når man vil ankomme til dem, kræver det en retest, og det skal være en negativt resultat. Og det særlige steder er, at hvis du er en turist, skal du selv betale for logi, men hvis du bor i den pågældende, hvor du skal hen til, så er det kommunen, der betaler for det. Det er forskellen mellem de to. Men i forhold til den forrige bekendtgørelsen, så er der ikke nogen ændringer i forhold til det mere isolerede bygder. Det vil sige, at det kræver ikke, at man skal forholde sig i de 12 nævnte byer i 14 dage, indtil du er blevet retestet. Og det er indtil du er retestet, du kan komme videre. En nævnte mundbind og terminalarbejderne og så hvis andre medarbejdere. Hvem er det, der betaler? Er det arbejdsgiver? Er det rejsende? Eller har man også indtænkt disse forhold? Mundbind, da vi kom frem med kravet om mundbind, har vi selvfølgelig drøftet de forskellige forhold. Det vil sige, at det er arbejdsgiverne, der skal sørge for at stille mundbind til rådighed for medarbejderne, men i forhold til rejsende skal det selv skaffe disse, og vi håber, at det indrejsende, hvis de har råd til at rejse, så har det nok råd til et mundbind, men jeg skal dertil præcisere, at hvis rejsende har sygdomme, så går vi ud fra, at det er sundhedsvæsenet, der betaler for mundbindet. En tillæg til det. Hvad med rejsende, der rejser til de mere isolerede steder? For eksempel, når man ankommer til Ilulissat, skal det have en mundbind, indtil det rejser igen? Eller kan det bare fjerne deres mundbind, når det ankommer til Ilulissat? I bekendtgørelsen har vi nævnt, at det er kravet med mundbind gælder i lufthavnsområdet og terminalområdet. Og hvis du forlader lufthavnsstedet, må du gerne fjerne mundbindet. Kan I oplyse, hvor mange retest I har lavet de seneste, altså siden det blev anbefalet med en retest her i efteråret? Og hvad hedder det? Kan I sige noget? Har I fundet nogen med positiv ved en retest? Jeg har ikke tal på, hvor mange der er blevet lavet, men vi har da for nylig sendt det til pressen, hele den oversigt, så vi har data på det. Okay. Vi har ikke fundet nogen positive, siden at vi fandt den sidste case nede i Nanortalik for efterhånden et stykke tid siden. Vi vil altid melde sådan noget ud.
Efter Andreas, så skal vi afslutte. Hvis vi får flere smittet i Grønland, kan vi regne med, at vi lukker igen? At Grønland lukkes igen? For det første og vigtigst kan vi sige, at efter viruset ankom, har vi meget bedre viden og erfaring. Og siden dengang, da vi lukkede Grønland, har det været på baggrund af, at vi ikke var helt klar, og der skal være en større forberedelse. Men nu er vi meget mere forberedt i forhold til de forrige måneder. Og lige nu, som det ser ud nu, har vi svært at forestille sig at lukke landet igen, men når det er sagt, så vil vi selvfølgelig fra naalakkersuisut være forberedt på at ændre på tingene, så frem der kommer behov for det. Sidste spørgsmål, Ghazalo. Et spørgsmål til landslægen. Du har nævnt, at vi kan regne med, at der er en sygdom imellem os, så høj sandsynlighed for det. Kan det så være, at tilsynet med det indrejsende ikke er nok? Selv efter at vi nu indfører karantænebestemmelser og retestning, ja, så er der bestemt mulighed for, at der er nogen, der slipper igennem. Statistisk set fanger vi kun 8 ud af 10. Og det er jo også baggrunden for alle de andre regler, der er i kraft i landet. For vi ved aldrig, hvornår det er her. Og der, hvor de største risici er, det er der, hvor der er indrejsende. Og derfor er det nødvendigt, hvis Grønland skal prøve at sikre sig, så har det været nødvendigt at anbefale, at man opretholder alle de andre interne restriktioner. Statistisk set vil vi få nye tilfælde i Grønland. Hvis vi er heldige, undgår vi det, men vi skal være meget heldige nøgternt set. Vi er således færdige med denne pressemøde, og i den nye bekendtgørelse kan jeg måske lige at gentage, at det væsentligste ændringer, det handler om børn, og at vi vil fra naalakkersuisut side anbefale forældre, der arbejder med børn, og alle dem, der har børn, og at de arbejder på at skabe ro, og det kan kun ske ved, at man følger anbefalingerne fra myndighederne. Fortæl jeres børn, at det skal følge anbefalingerne. Når det skal rejse ind, er det vigtigt, at vi opretholder status, og det ser med til at sikre, at vi opnår målet. Nu er vi færdige med pressemødet. Tak for alle lyttere og seere, og for dem, der er her. Tusind tak.